Danmark er et eventyr, og danskerne søger også eventyret. Og det eventyr, som kommercielle folk kan søge i Tyskland, det er et endnu større eventyrland. Og derfor er det godt at blive underholdt på den her måde med et eventyr, som kan gå hen og blive til virkelighed. Jeg synes, bogen er nyskabende og nytænkende, og den er sjov, og den er informativ. Danskerne kan ofte være lidt forskrækket i forhold til Tyskland, fordi at man ved, at der er en sprogforskel, som for danskerne næsten er uoverkommelig. Vi er bedre til engelsk, men ikke til tysk. Og man ved også, at der er en kulturforskel i vores omgang med hinanden. I Tyskland siger man de, i Danmark siger vi du, selvom respekten er der. Vi har også forskel i vores påklædning. I Tyskland er man mere formfuldt klædt, end man ofte er i Danmark. Og der er mange små forandringer, og der er mange små forskelle, som man skal forstå, og man skal respektere, for at kunne lukke døre og hjerter op i Tyskland. Og det skal man have med i sine overvejelser, når man ønsker at gå ind på det tyske marked. Og derfor er bogen god. Det er en god, informativ læsning på en sjov og ny måde. Det er kommerciel pædagogik.